Det er sandt. Skal vi tale sammen? Ja, nu har du fået nok af det der. Ja. Du vil ikke. Jeg i hvert fald. Men vi har faktisk her en kameramand, som har... Ja, nu en vad? En kameramand. Kameramand? Kameramand. En kameramand? Vad är det? Kameramand. Och kamera? Han är gift med en hushållerska. En hushållerska man? Ja. Men han bor nu här i Göteborg. A cameraman. Yes. Ja. Och när han var en liten pojke så har han tagit undervisning av dig. Vad var det? Han har tagit undervisning av dig. I vad? I. Undervisning? I svenska. Men han finns här om du vill hälsa på. Ja, det kan jeg vel ikke undgå. Det vil jeg da gerne, er han. Jamen, her? Han hedder Jørgen Pibe, og hvis han vil træde frem. Hvor er han? Ja, han kommer. Hvad er det for noget? Jeg kom bare nærmere her. Det skulle tage med en læge om, det der. Det. Goddag. Goddag. Ja. Der er noget vand med ham. Er det fra kameraet der? Det. Han siger, at... Eddie siger, at jeg har undervist dem. I hvad? Ja, i pianospil. Piano? Hvornår? Det var i 38. Hvad var? Det var i 38. Jeg gik. De gik i 38. Nej, jeg gik til pianospil hos herr Borgke i 38. Virkelig? Ja. Det kommer jeg ind. Det er håb. Det kommer. De må have været meget lille dengang. Ja, jeg gik med min mamma dit. Hvor gammel var deres mamma? Jeg mener, 38? Ja. Hvad er deres navn? Jørgen Pibe. Jørgen Pibe. Kommer ind til håb. Det, er det rigtigt? Ja, det er sandt. Ja, det er sandt. Ja. Hvor boede jeg? De boede i herr Borgke boede i Klassens Gade. Ja, det er rigtigt. Ja. Hvad nummer? Ja, det kommer jeg ikke ihåg, men det var i 38, jeg gik. Nej, det var i 40, jeg levede. Ja. Ja. Nå, i 38, ja. Ja, det er svært med alle de forskellige sprog. Det er svært, ja. Nå, altså, det må de meget undskylde, jeg tror. Nej, men, herr Borg... De har de samme sko på. Nej, det tror jeg ikke på. Jo, herr Borg... Hvor bor de nu? Nu bor jeg her. Jeg bor her i Sverige. Jeg bor her lidt udenfor. Lidt udenfor Sverige? Nej, ja. Jeg bor i Bø. Jeg tror, han er fuld. Det var de ondske. Det forstår jeg ikke. Han er en bøgemand. De bor i... Er det noget, i Bø? Ja, det hedder den del af trakten her. At de bor i trakten? Ja. Denne del af Göteborg hedder Bø. Oh ja, ja. Den hedder Bø. Bø, ja. Ja. Ja, det tror jeg nok. De skulle tage der undervisning i Bø. Altså, det tror jeg, det er jo en vittighed, det her. Det kan da ikke være rigtigt, hva'? Spiller de stadig? Ja, det gør jeg, herr Borgke. Nu er de her kameramand. Hvad var det? Ja, der kommer der mand hernede. Ja, det kommer der i det. Der passer kamera 4. Nå, gør de det? Ja. Det er da, de er avanceret. Det kan man sige. Kan man sige. De spiller de stadig klaver? Jeg spiller stadig. Jeg kommer ihåg, at herr Borgke var fattig dengang og havde mange elever. Jeg var ikke fattig, men jeg havde ingen penge dengang. Jeg har aldrig været fattig i den forstand. Penge havde jeg ikke nogen af. Nej. Og derfor havde herr Borgke så elever. Så ja, kom det er rigtigt. Ja. Det er rigtigt, ja. Ja. De spiller stadig? Kun en lille smule. Kan de spille en lille smule?
Ja. Bare lidt af den lille smule, ikke? Ja, det kan jeg godt, ja. Ikke kun til, at vi bare får... Ja, det må de undse, det er jo helt vanvittigt, det her. Ja, det, jeg skulle have lavet noget helt andet. Jeg ville sidde nede hos dig og spise. Nå, så spil et stykke. Ja, tak. Meget kort, ikke? Ja. Jeg skal bare bevise det. Hvad, ja. Hvad vil de spille? Ja. Jeg tænkte at spille et lille stykke, som herr Borger har lært mig. Nå, jamen. Kan de høre, hvad hedder stykket? Ja. Det var An der schönen blauen Donau af Johann Strauss. Nå, er det ham, der har skrevet den igen? Ja, ja. Ja. Ikke for langt, hva'? Nej. Et lille uddrag. Et lille uddrag, ja. Et lille udtog. Et lille udtog. Ja. Har de familie her, de bor? Ja. Ja, de behøver, de kan bare sidde der. Jeg har min fru og en dotter der. Virkelig? Ja. Dotter der, ja. Lad os spille nu. Ja. De meget undskyld. Det var slet ikke meningen, det her. Det er der jo ingen mening i. Lige et øjeblik. Jeg skal lige have lov. De vil godt tale lidt, hvis de har lyst. Det må de sige. Det var da mærkeligt. Det. Jeg har den vist. Ja, her er den. Mange steder, hvis jeg kan gå. Hvis jeg skal gå nogle steder her. Ja.